hvis man skal bruge totalvedgang af myldrør til eksamen, så er man med at tænde for det. Og så vælger man her, hvilken enhed man gerne vil måle i. Og når man så står på puls heroppe, så er den nu indstillet til at måle hver 5. sekund. Her måler den så, hvor mange radioaktive impulser, der rammer Geiger-Müller-røret. Og hernede, nedenunder, kan man hele tiden se, hvad den var sidste gang. Her kan man se et total, det betyder, at den sidste 5 sekunders måling, den gav 2 impulser. Og her kan vi se, at den tæller op, hvor lang tid er gået. Og nu viser den også igen, at den næste, den har givet 2 impulser per 5 sekunder. På den måde kan man løbende tælle op, og her kan vi måle baggrundsstrålingen.